Christian Haugstrup har i dag prøvet at prøve sin første lange svømmetur i isvand. 5 grader varmt. 100 meter. Helt fantastisk at prøve. Der ligger en video. Jeg tænker, at jeg kunne klare at blive bundkold. Nå. Men jeg vil holde den her. Se, og bare holde den her ud. Prøv at udfordre den. Så kommer han ind, og så siger jeg, så vil jeg ud igen. Nej. Okay? Ja, jeg holder bare her. Det ser så godt ud, Christian. Hvad siger du? Du er, føler dig okay? Jeg bliver fysisk træt. Ja. Hvor var det flot. Åh, for det. Det var 100. Det var 100 meter. Det var 100? Så hvor meget skal du svømme om 2 år i Estland? 450. Det var super flot. Og vandet er, hvad er det, tror du, det er nu? 5 grader. 5? Da jeg var vej tilbage første gang, så tænkte jeg, nu skal jeg op. Ja. Okay. Det er vildt. Er det nok? Ja, det er vildt. Fantastisk. Tusind tak, fordi du ville filme.